Hej, velkommen til. I dag der synes jeg, at vi skal lave hjemmelavet Daim chokolade, fordi det er faktisk egentlig ikke så svært, så det er jeg sikker på, at alle kan følge med til. Vi skal bruge chokolade, og det behøver ikke at være den her tyske, jeg har. Det må gerne bare være en helt almindelig chokolade, der egner sig til at blive smeltet. Så skal vi bruge hakket mandler, noget mørk sirup eller lys sirup. Nu har jeg valgt lys sirup. Noget smør. Og det behøver ikke at være lurpak, bare smør. Sukker. Så skal man bruge nogle forme. Jeg har desværre ikke sådan nogle Daim-forme, men helt almindelige silikoneforme i hvilken som helst udsmykning kan du. Og så skal man bruge en gryde og en ske at røre rundt med. Det første man gør, det er at man måler 100 gram smør op. Og her kan det altså være en fordel at lige skære det i lidt mindre stykker, så smelter det lidt hurtigere. Det er jo så 100 gram smør. Så tager man en fin vægt her. Og her i, der hælder jeg så 50 gram sirup i. Og igen, det var lige meget, om det var lys eller mørk sirup. Så 50 gram. Put lige lidt ekstra, fordi at det kan godt være svært at få det hele med. Så lige lidt over 50 gør ikke så meget. Sådan der. Så tager man en anden skål. Og der putter man så ...250 gram sukker i. Sådan der. Og det kommer man også gryden. Og så skal det over og smelte, så det helt bliver ensartet og får sådan en fin lysebrun farve. Og så kommer vi til næste trin. Mens at vores karamelmasse den koger, så vil jeg lige måle ud til det der skal i bagefter. Nu skal jeg bruge 75 gram hakkede mandler. Og jeg ved så tilfældigvis, at jeg skal i hvert fald bruge en hel. Der er nemlig 50 gram i. Og så skal jeg bruge sådan cirka halvdelen af det her. Sådan. Så er det nemlig klar til at komme i karamelmassen, når den er færdig. For der skal man lige være lidt hurtig. Så god idé at have målt det op på forhånd. Så nu er karamelmassen klar. Du kan se, at det bobler stadigvæk rigtig godt, og den er blevet sådan en fin lysebrun farve. Hvis man har brugt mørk sirup, så vil det selvfølgelig være måske en lille smule mørkere, men nu har jeg jo så selvfølgelig brugt lys. Så putter man sine hakkede mandler ned i, og lige rører den godt rundt. Og så skal de faktisk lige tilbage på varmen, inden, så det kan blive flydende, for lige nu det er det for tykt til, at man kan dele det ud. Så det skal lige igen blive sådan lidt en flydende masse, og så skal det i forme, og det skal gå lidt stærkt. Nu har det været op at koge. Igen, pas på, det ikke bliver for mørkt, fordi at, der er ikke noget ved at få brændt dejen. Hvis man synes, at den her mandelmasse her, eller karamelmasse med mandler i, er lidt for grov til den dej, man godt kan lide, så kan man vælge at hakke
med en mini-hakker sine mandler, inden man putter dem ned i det her karamelmasse. Det gør massen finere. Det gør jeg en gang imellem, hvis jeg synes, at i dag skal det ikke lige være grov. Så det kan i hvert fald helt sikkert anbefales. Og igen, det her det skal gå temmelig stærkt. Når det så er blevet fordelt, så skal det stå i køleskabet et par timer, inden man så får dem dyppet i chokolade. Så har jeg smeltet noget chokolade. I det her tilfælde, der har jeg valgt at smelte mælkechokolade. Man kan også godt bruge mørk chokolade, men dejen er jo oprindelig med mælkechokolade, så derfor har jeg valgt det. Heri der har jeg smeltet 400 gram. Mindre kan godt gøre det, men så er man helt sikker på, at der er nok. Så tager man sin meget stive karamel og lige dypper i gang chokoladen. Her er en gaffel faktisk rigtig praktisk, fordi så kan man også lige dryppe det overskydende chokolade af. Og så er det simpelthen bare lige at sætte den af på en tallerken. Viser det lige igen. Dypper ned. Jeg har lægget mærke til de forskellige figurer mine. Men jeg har desværre ikke formet, så der er nok til at lave ens. Men det gør jo ikke noget. Så har man lidt forskellige darme. Og når man så har dyppet alle sine, som godt kan tage lidt tid, så er der simpelthen bare en tur i køleskabet igen. Og så er der chokolade til aftenkaffen. Velbekomme.